sagde hernede fra, og gik du hernede. Thank you.
26. Thank you.
30.
så.4
54. 50.
skide. Thank you.
20. Okay. Yeah.
Jeff Bridges. Det plejer sgu da ikke at komme sådan noget. Det er nye tider. Så er det 90. Første.
Ja. Jeg lige tør. Jeg håber, at spille brød, men kan det ikke så rimelig vigtigt spil. Jeg er frit for din tør. Lad os bare sige det. Yeah, father.
6.
62.